Hej. Mit navn er Sten Dahl Andersen. Jeg glæder mig til at undervise i overtagelsesmetoden efter årsregnskabsloven. Det er en meget spændende og lærerig gennemgang, hvor vi kommer ind på konkrete cases med, hvordan og hvorledes man anvender overtagelsesmetoden. Husk, den skal altid anvendes lige så snart vi har tale om koncern eksterne overtagelser. Årsregnskabsloven foreskriver sådan set anmeldelsen. Vi får konkret hands-on på et eksempel, hvor vi gennemgår opgørelsen af forskelsværdier, og hvordan og det påvirker overtagelsesbalancen. Overtagelsesbalancerne er jo relevante, både for holdingselskaber, der indregner datterselskaber og associerede virksomheder efter indre værdismetode, og også i koncernregnskaber. Herudover er der en række cases, for, der illustrerer, hvordan og vi har praktiske problemer, og vi løser dem. Vi ses.